Har du nogensinde været stresset på arbejde? Mød Lili. Hun ved, hvad det betyder. Hun plejer at være meget stresset, når hun arbejder. Det betyder, at hun ikke når sit mål, og det gjorde hende bare mere stresset, da det gav flere og flere problemer. Indtil hun fandt Lykkefys Klinik for Fysioterapi og Massage. Lykkefys hjalp Lili med at stresse af, at få mere energi, at håndtere stress og at finde arbejdsglæden. Og meget mere. Lykkefys tilbyder wellness massage, fysioterapi og træning og smertebehandling. Lykkefys er autoriseret fysioterapeut. I dag er Lili engageret og succesfuld i sit arbejde. Kontakt Lykkefys eller gå ind på lykkefys.dk.